hvorfor du er allerede hjemme? Men hvorfor er du hjemme? Min træning var aflyst, men skulle du ikke være til fodbold? Nej, hvorfor? Sportstasken. Nå, nej. Nå, men jeg har begyndt at lave mad, og jeg har snakket med mor og far, at de sagde, at de var kommet godt til Japan, og det var også noget med handlen var gået godt. Jamen, jeg er ikke sulten. Er du okay? Ja. Hej, Smilla. Hvad siger du? Er din far blevet slået ned? Svarer du ikke? Smilla ringede og sagde, at Ulrik er blevet slået ned. Ulrik? Ulrik, den gamle chef, Smillas far. Ikke nu, Mynte. Hvad skal du med tasken? Jeg må bare være for helvede. Smilla, er du okay? Jeg synes faktisk, at jeg får meget af det, min far. Jeg har så godt forstået. Hej, Smilla. Jeg håber, din far får det bedre. God weekend. Vi ses. Jeg synes også bare, det er plat, at folk de lader som om, de går op i mit ved at vel. Det kan jeg virkelig godt forstå, men altså... Hvordan går det egentlig med din far? Det er godt. Han er ikke kommet til bevidsthed endnu. Ved du politiet, hvem det kan være? Altså, de tror, at det er en, der plejer at komme i butikken. Men er det ikke sindssygt? Det er måske en, vi kender. Men det? Ja. Kan jeg måske komme med dig hjem? Det er ikke så godt i dag. Nå, Mynte, det er bare dig. Hvad er det, du har gjort? Hvad mener du? For helvede. Slap dog af. Slap dog af. Du har slået min bedste venindes far ned og rådet hans tank. Er du syg i hovedet? Fuck dig. Ærligt, du bliver nødt til at melde dig selv. Jeg åbner. Du bliver her. Hvem er det? Jeg har det her. Kom med dine skylder, fanden. Hvad er det her? Hvad ønsker? Det skal ikke nok. Du har 48 timer. Eller så ved du, hvad der kommer til at ske. Har 48 timer til. Anthony, for helvede, jeg ved, det var dig. Bare indrøm det. Ja, men det var mig. Men hvorfor? Jeg tabte i poker og skulle drengne penge. De smadrer mig. Du er nødt til at melde dig selv. Du ved, hvad de vil overleve en dag i fængsel. Lad mig åben. Hej, Smilla. Hvad laver du her? Min far har fået det endnu værre. Det er ikke sikkert, at han bliver sig selv igen. Kan jeg måske komme med indenfor? Jeg har virkelig brug for at snakke. Det er altså ikke så godt lige nu, men jeg forklarer det senere, okay?
hvad sagde hendes far fået det værre? For helvede, mand. Det skulle slet ikke være gået så vidt. Jeg snakker med Johan Larsen fra Regions Hovedstadens Politikreds. Hvad kan jeg hjælpe med? Jeg vil gerne melde min storebror.